Jeg ved ikke lige med de der hus, hvordan man bor i de der tårne. Kan man det? Jeg ved heller ikke sige, hvad meningen er med den der. Muscle Tower. Det er du en ned. Det er da de der... post. De der står pumpet nu, der bor. Ja, den er nok. God dag, velkommen til Zombie Vikings. I dag skal vi spille som de store karakterer. Spille som Gunnborg, og Andy spiller som Sigurd. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid snakker norsk, når jeg skal snakke svensk. Er det ikke det samme? Jamen, altså, det er sådan, at det er i mit hoved. Det er det. Det eneste, jeg kan sige på svensk, men det er fordi, jeg tit handler i Sverige, det er... du har det kvitt i posen. Og det betyder, at du har kvittering i posen. Det er eneste svensk, jeg har lært. Men er det ikke også norsk, man kan... Jamen, hej for helvede! Og velkommen til Zombie Vikings og norsk sprogskole, åbenbart. Vi skal i dag spille som de store karakterer. Vi er simpelthen gået om til at skiftevis spille som en stor karakter og de små karakterer. Og sidste gang, der fik Anders grumme tæsk. Til trods for, at han var en rigtig snyder. Og jeg fik Rune of Charging. Nej, Anders, det gider vi ikke. Det kan folk selv bedømme. Hvis vi går tilbage og kigger, så må vi lige finde ud af, hvem der var en snyder. Jeg fik Rune of Charge, og siden vi ikke charger nogen angreb overhovedet, jamen, så kan vi ikke bruge den. Så vi bruger Rune of Regeneration, men jeg har jo... Charger du aldrig? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ja, men du skal tænke på... Som Gunnborg, der dør jeg jo ret hurtigt, hvis det er, jeg bruger min trekant. Ja, så det er sådan lidt... Jeg tror faktisk, jeg køber den, og så prøver jeg den. Nå. Fordi som Seeker, der er Charger ret hurtigt, hvis jeg husker det i hvert fald. Ja, det er rigtigt. Nå, jeg husker det. Det er sjovt, at vi har sat os på to forskellige karakterer. Vi får aldrig nogen lov til at spille som hinandens. Det er nej. Ja, det er nej. Må jeg prøve din nej, bliver der sagt. Og det skal lige understreges, at Christian spiller kun som piger. Så kan I så tænke over det. Ja, det... Men, altså, girl power, man. Det er kun det er mig, der vinder. Eller, det ved jeg ikke. Det ved du jo ikke endnu. Men nu er det jo sådan, Anders, at du skal jo virkelig tage dig sammen. Det er den her gang. Ja. Er det mindst? Tag nu, men da! Nej! Jeg synes, du skal kaste mig derovre. Ved du hvad? Jeg fortryder nu, at jeg ikke valgte en anden karakter. Jeg gør det ikke. Nu skal jeg lige se, om jeg kan flyve derovre. And there's the playground where we play hopscotch. Det kan da godt være, når han laver helikopter. Nej, det kan han ikke. Stop bare stille. Ej, men det ville ellers have set ret blæret ud, hvis du havde sådan en flyvende octopus. Jeg synes, du er en lort, Anders. Det ved jeg ikke. Det skal jeg gøre ved. Jeg ved det ikke. Du må prøve at arbejde med det, altså. Du må også til at kaste en bombe på mig. Nej, det har jeg kræfter til. Kaste simpelthen ikke. Så er jeg ved, altså. Der er ingen, der får point, vi har spillet med. Jo, nu er det min tur til at være forrest. Du var forrest sidst. Sidst, du var forrest sidst. Vi har prøvet det her to gange. Det var jeg faktisk ikke. Jeg var ikke forrest sidst. Det var fordi alle fjernerne kom fra venstre side. Anders. Kom så. Jeg giver mig så. Ja. Hvad er det nu, vi skal? Du må være... Sådan. Jeg tror, der er den her karakter. Jeg vil dræbe dig med min kæmpe ål. Og vi skal have den der. Ja, Anders. Vil du være? Jeg tror lige så godt, du kan sætte dig... Altså, du kan godt indstille dig på, at jeg kommer til at føre. Med 2 point nu. Du kommer til at føre med 100.000 point i den her. Nå, men nej, jeg mener... altså... En, ja. Der kan vi ikke komme op. Logo! Hvor er det irriterende, jeg. Jeg synes, du skal bruge nogle af dine penge. Ah!
Ej, jeg sparer op, til jeg får, hvad hedder det? Jeg skal have 1500 eller 2000, jeg kan ikke huske det. Så kan man få nogle high-end våben. Som vist nok er... Ja, det ved jeg ikke, om de er gode. I hvert fald de dyreste. Så burde de være det. Jamen altså... ja... Det handler jo om næstekærlighed, kan man sige, så det har du vel egentlig ret i. Nej, altså nej. Nej. Nej, hvor er det irriterende. Jeg havde set den. Nej, det er nederen. Anders, nu taber jeg jo. Ja, jeg tror, at vi må lige... Ej, for helvede! Den havde jeg ikke set. Jeg tror simpelthen, at vi bliver nødt til at få sponsoreret et parterapis forløb af PTTV efter det her. Jeg tror, at Thomas, han skal... Vi skal spille WKings. Ja, ja. Det kunne godt være... Den er så voldsom, den der. Hov, ej! Ja, det var sådan den grimme side, jeg der kom frem der. Jeg synes ikke rigtig, at man kan trille op ad bakken, så ryger jeg bare ud over. Ja, men det er fordi, du ikke er på det rigtige lane. Shit, good practice! Yes. Hvad skal vi? Vi skal spille. Don't be shy, the gnomes love it! Med anden, eller hvad? At least they haven't physically forced us to stop! Okay, hvor er practice gnome henne? Det er den her. Go, go, go! Det er mig. Det er mig. Nej, det der, det er vores target. Der er han! Jeg har fundet ham. You're a team player. Now get out there and stab some teammates. Ej, det er jo latterligt. Jeg kan jo ikke komme igennem, jo. Og det skal man heller ikke. Det er derfor, man siger team player. Skal du tage lidt mig af? Ja. Okay. Oh. Ja. Ja, det virker godt. Det er et bud. Lad os prøve. Er du sikker på, at jeg ikke bare skal holde dig her? Hov. Det kan også godt være. Så hopper jeg selv. Jeg er sikker, at jeg kan give et hop også. Jeg kan også give et hop. Okay, så skal vi bare tælle dem ned, så. Ja. 3, 2, 1, go! Jeg skal kaste meget før. Nej. Du skal også holde den inde, Anders. Det er jo derfor. Nå, men jeg så kaster den. Du kan jo skyde hårdere. Ja, okay. Det er de controls der, med holder den. 3, 2, 1, go! Sådan, man! Så han er her nu. Kommer der flere? Nej, det... Nå, okay. Så du skal have tæsk eller hvad? Er det der? Nej, okay. Bang! Jeg fatter ikke, hvad der sker, når vi spiller her. Jeg kan faktisk ikke se, hvem det går bedst for overhovedet. Det går rigtig godt for dig. Jamen, det er godt. Det er glad for, du siger. Okay, nu kan jeg slet ikke se noget. Min power er faktisk ikke særlig god mod dig. Bare se det sådan. Er det? Nå. Ej, det er fedt svært. Slow down, gnomes. Olaf wasn't like the other gnomes. He wanted to be a sword. Det tænker jeg ikke engang sjovt. Fuck, det er rent nok. Ej, det er et lortesvært det her. Det ligner jo sådan noget Zoro. Halløj. Det er så lidt for feminin til min side, synes jeg. Ja, Olaf. Ja, jeg synes jeg lidt. Det skal slet ikke begynde. Jeg har jo valgt de maskulineste kvinder, der findes i det her spil. Okay, der findes kun maskuline kvinder. Jeg kan godt se din taktik der, og jeg bryder mig ikke om den. Jamen, det er vi jo så vant til. Det er virkelig svært med den her kister, når du slår den, så flyver den bare 10 meter væk. Yeah! Ja! Det er ligesom, at du er død. Du kan blive så strækket, eller? Anders, du burde efterhånden være indstillet på, at når vi spiller sammen, så er jeg lidt mere overgivet end dig. Det burde snart...
Jamen, det er jo det, fordi jeg er jo ligesom en ninja. Jeg kigger i mine omgivelser, og jeg bruger mine omgivelser som et våben. Ved jeg, gør ninja det? Jeg ved ikke, om det gør. Hvad står der der? Durkis gold milk? It's okay. Det er godt, det er bare okay. Det er fint nok. Det er fint nok. Ja, den havde vi set begge to, hva'? Jeg tager den. Ja. Hvis den er lige for dagen, så kunne vi lige så godt have været at tage den, jo. Så kommer vi jo ikke videre, Anders. Og jeg ser det som på enger, du... Jeg tror ikke, det er mig, der mener det her. Jeg ser pengene som point, og du ser dem mere som... Ej, hvad er det, sker det? Jeg ser dem mere som... du ser dem som valuta, i modsætning til mig. Prøv lige lidt, det er lidt der, forskellen ligger. Så! Nu skal du fandme for tæsk. Åh, oh, ej, det skal jeg. Okay. Du var jo derfor, at kigge efter den der kode, så jeg kunne få den der penge. Jeg har fuldstændig glemt, at de gav penge. Ja. Ej, det er så ret. Oh, men lidt har også ret. Ej, okay. Men ingen har også ret. Nej, det har... Jamen, så har du ret i det. Så har du ikke nogen ret, ja. Ah. Jeg begynder bare fra nu af. Selvfølgelig er jeg bare nej. Jeg kan godt se, at vi får sådan... Close bond her, ved siden af hinanden nu. Jamen, det er jo co-op, så vi bliver nødt til at spille sammen, jo. Ja, nu skal vi vel snart til at blive en rigtig battle. It's super! I love it! It's low quality wood! It's super flexible! Are you giving a thumbs up? Yeah! That's oh my god! Guilty. Go unicorn! You, your glorious coachness! Oh my gods, you're back from the dead. Well, you still look arrogant. She's just got spirit. Way too much spirit. I see you don't know the secret. Ja, det er sjovt, man kommer forbi gamle mennesker, eller gamle mennesker, men folk, de åbenbart har set før. Gunborg was a pupil of mine. Men vi mangler en, gør vi ikke det? Greatest sucker player of all time. But she was too focused on herself. In fairness, myself is really good. But soccer is a team sport. It's not about personal glory. It's about coming together to skewer okay, nose and throw them through targets. Det beskriver meget godt wait, den situation, der sker mellem os. That's kind of awesome. Gunborg wanted more and more points. She began doping. Det kunne godt være, at vi skulle prøve det. And bigger, until one day her muscles grew so fast that she exploded. That's not true! Well, it's like 95% true, but the last part about the doping isn't! The team doctor told me to do it! What team doctor? We never had a team doctor. Yes, we did! He looked just like King Hooligan. In fact, he even had a crown. I think he said his name was Dr. Schmooligan. Wait a minute. Wait a minute! That clever bastard. Are you kidding me? Listen, Queen, I've changed. I've learned a lot about teamwork with my new friends. We go together like banana and fermented toad anus. I hate banana. Okay, where are the players the unicorns need? Jeg godt høre, at Maja er karakteren der, ikke sådan helt ens. Better than these trained sportsmen? Woo! I got my eyes on place for the box! Hvis det er, hun er... If you can beat my soccer team, you can take the field as unicorns. Woo! Let's do it! Crush the weak ones! I'm still confused. Who was the team doctor? Gilfie, try not to break in half. Så er vi i gang. Det er os to mod fire. Kan man lakke det, kan man ikke. Ja. Kan man godt slå dem. Okay. Run faster. Nej, jeg fik dem. Her, kaste mig. Kaste mig. Jeg har her. Åh, det er svært at se, hvad der sker. Jeg tænker at spille fire i det her kast. Jeg har den, jeg har den, jeg har den, jeg har den. Ja. Jeg tænkte også, om man lige kunne bokke. Oh, fuck! Det har han! Det havde han. Hvordan? Nej! Wow. Nej! Åh! Så kast!
Ja. Sæt i vej. Nej, fint, fint. Jo, så fik jeg det. Jeg er helt med på, hvornår jeg har det. Åh, shit! Jeg kan heller ikke finde ud af, hvordan man får det. Så, hold den, hold den, hold den. Det gør man ikke. Ja. Nå. Hvad skal vi vinde? Jeg ved ikke lige, hvor mange point vi skal have. Jeg forstår ikke lige. Jeg synes, det ser ud, som om de rammer. Men de rammer ikke. Kom her. Nå. Ej, nu er jeg sur. Det er så, at du bliver ved med at gribe. Du bliver ved med at gribe hinanden. Nå, ej, nu går det. Nu går det. Nej, det tror jeg ikke. Det kan godt være. Det ved jeg ikke. Jeg har det! Nej, det var... Ej, det var tæt på. Hvordan får man bolden? Jeg kan ikke finde ud af det. Cirkel. Sådan. Jeg har den igen. Nej! Sådan! Det var dig, der scorede. Det ved jeg heller ikke. Sådan. Sådan, man. 6-2. Jamen, det er lukket. Ja, jeg tænker 10 nu. Ja, det må det være. Sådan. Jeg har... Eller... Ja, det var lige hårdt nok. Jeg har, okay, jeg har den. Jeg har den overhovedet ikke! Jeg har den! Jeg har den. Sådan. Nice. Så kan I få lige lidt FIFA i den også, så det er FIFA-fans. Ja. Det er næsten det samme, ja, ja. Det her, jo. Man kan faktisk, man kan drage mange ligheder. Ja, cirka lige så god til FIFA. I hvert fald hvis man... Okay, nu, ja. Hvem har den? Jeg fatter ikke en skid af, hvad der sker her. Sådan, ja. Hvis det ser forvirrende ud for jer, der sidder og kigger med, så kan jeg sige, at det ser ikke meget bedre ud for os. Jeg fatter ikke en skid af, hvad der sker. Nå. Ja, det kan man sige. Ej, det fik lov til at starte med det simpelthen. Ej, det er tavle. Kom så. Ej, nu stopper vi. Hvad fik? Hvad? Nu begynder det at spille godt også, eller hvad? Ja, nu snyder det jo. Sådan! Hvad vil I? Hvorfor er det kun mig? Hvad? Hvorfor er du der ikke? Det er kun mig på min skærm, så det er nok bare... Nå, godt nok. Jeg håber, det bare var mig på din skærm. Åh, ja, pur. Jamen, det er nej. Second place! Not bad at all! Gunborg has learned the value of teamwork. Ja, det tror jeg sgu også. Also, my normal team is pretty much dead at this point. You and your friends will play for the Sucker Island Cup. Yeah! Så jeg tænker, så er resten af spillet... Så, Anders. Yes! For helvede, mand. Åh, satan, Anders. Nu skal du virkelig kridte skoene. Nå, Christian, du skal lige være stille, fordi... tak for, at I så med. Ja. Og husk at like og subscribe og del og skrive kommentar og hvad ellers nu kan på YouTube. Og så ses vi næste gang. Hey, jeg håber du kunne lide det du lige har set. Pixel TV er en lille uafhængig tv-station, og derfor vil det betyde rigtig meget for os, hvis du gad at trykke på subscribe, hvis du gad at sætte like og hvis du deler videoen med dine venner. Tak fordi du så med.